Her er nytårsaften. Der var der noget med noget øl, og noget dans, og noget sang, og noget godt mad, og noget og vin, og noget. Og så skulle vi også have en cognac, jo. Jeg ved ikke, hvordan det skete, men den der, den knækkede der dernede, det gik der helt op i Anders hand. Hvordan pokker får jeg nu den ud? Jeg skal lige tænke. Jeg har prøvet med skruetrækker og et muligt andet forskelligt. Det duer da slet ikke. Så måske hvis jeg har en ballon fra nytårsaften, jeg kan bruge den. Jeg finder lige ud af noget. Ja, jeg prøvede med en ballon, men det var da. Det duer det da i hvert fald ikke. Så vi må lige finde på noget andet. Tænk på, at man kan prøve at... Måske en plastikpose. Nu vil jeg så lige prøve med en plastikpose. Om jeg kan få lidt prøve på den her, så gjorde jeg et eller andet. Nu skal man lige være her. Vi prøver lige. Ja, vi prøver lige. Kom, hvad er det en dejlig luft op. Det er da cognac, det her. Kæft, det virker! Nej, det virker! Hold nu kæft! Nej! Hvordan fanden gjorde jeg det? Nej! Nå, jamen hvor svært kan det da være? Gud, den har tabt kraften. Ja, der er stadigvæk prop i det her. Prøv lige at... Man må kunne lugte en lemmer, men jeg kunne gøre med noget papir eller noget. Tomat eller noget. Jeg skal da lige prøve at se, om den er tabt kraften. Smager godt. Det har den ikke. Nu skal jeg lige finde ud af det her. Den er god, men nej. Så. Whoopsie. Ej, hvor den smagte godt. Man kender jo godt det der med, at når man rykker stikket ud fra en stikkontakt, så tager man fat i her og rykker. Så ødelægger man stikket, og nogle gange så rykker man stikkontakten af. Men hvis man lige gør sådan her, kan I prøve at se, tag fat der, på den her, og nu er tændt selvfølgelig, så slukker jeg den her, slukker der, og så presser jeg tommelfingeren ind, og trækker den ud. Så beholder man stikket der, og man beholder kontakten i vejen. Ja.